fanden, Plesner? Hvad så, chef? Hvor længe har du været her? En halv time eller sådan noget. Okay. Har du været inde? Ja. Så jeg var inde og lavede kaffe og hente banjoen. Ja, okay. Fedt. Hvad hedder det? Giv mig lige 2 sekunder, jeg skal lige på lukken. Nå, hvad så, mand? Hvad laver du hernede? Jeg skulle komme for at se, hvordan du har det. Ja, jeg har det fint. Hvad præcis er det, du går og laver? Jeg hygger bare rundt og chiller. Det ligner overhovedet ikke dig. Jeg har været bekymret for dig. Det skal du overhovedet ikke være. Jeg har det fint. Var det fint? Drop den til det der pis, mand. Hvad sker der? Jeg købte ind til en god salat, ja. Og lidt ost her, mozzarella. Yes. Der er også lidt frugt til i morgen. Lækkert. Og så nedenunder her i skattekisten, der er der forskellige kød. Der er nogle ribeyes, der er noget rullepølse, noget koldt. Og så er der lidt skaldyrs for. Perfekt, mand. Og så har jeg den her. Lige fra støvlelandet, prosecco. Skønt, men den skal jeg jo sjovt nok ikke have noget af. Du kan godt tage et glas, jeg kan også drikke 0 glas. Et lille glas? Jeg skal ikke have noget. Prøv at høre. Du kan engang smage den. Plesner, jeg skal ikke have noget, okay? Okay, så er du fucking sur, eller hvad? Nej, jeg er ikke sur. Jeg skal ikke have noget. Okay, du er totalt fornærmet. Det er fint. Så pakker jeg den væk. Ja, gør det. Det er jo ikke lukket dig for dagen. Nej, det skal du helst ikke. Ja, smut ind og skræl nogle kartofler. Fyre løg. Nå. Det havde jeg sgu ikke regnet med. Jeg er begyndt på detox-træning. Det ved jeg godt. Hvordan ved du det? Fandt den her, der kom. Først troede jeg, det var en menu. Men det er det ikke. Fordi nummer 1, den hedder, vi indrømmede, at vi var magtesløse over for vores addiction. Og nummer 7, nu kunne jeg ikke lade være at falde over. Vi bad ham ydmygt om at fjerne vores utilstrækkeligheder. Er en af dine utilstrækkeligheder, hva' chef? Kan du godt lægge den der for dig? Synes du, det er sjovt? Nej. Jeg synes, det er fedt, du gør det. Helt sikkert. Jeg ville ønske, jeg selv kunne gøre det. Prøv, jeg har ikke noget andet valg, okay? Jeg er nødt til at flygte til fucking Sønderjylland. Må jeg være med? Til hvad? Til programmet, da. Er det talt, forstår jeg ikke, hvorfor du ikke har spurgt mig. Hvis du har et problem, så har jeg kraftedeme også et problem. Og det ved du bedre end nogen andre. Mener du det? Ja, jeg fucking mener det.
Selvfølgelig må du da være med. Så gør vi det. Kom nu for helvede. Vi slå til den. Hvad er det her? Vi spiller om serven. Jeg gider ikke mere. Kom. Go. Kan du huske den her på fritteren? Slå til den. Det var den sidste fucking bomb! Har du gang i? Åh, chef, er du tilbage? Jeg har savnet dig. Fuck dig! Hvor har du været? Skål, mand. Fucking hund, mand. Smager den godt? Det smager fantastisk. Ja. Flot program, du kører. Flot! Mit program, der handler om, at jeg skal tage narko. Jeg kan sagtens tage en øl. Specielt, når jeg har knippet dig sådan der. Ved du hvad? Alkohol, det er også et stof, okay? Måske for dig. Jeg kan sagtens drikke en øl. Ryge en smøg, nyde min sejr. Ved du hvad? Jeg synes, du skal tage en bajer også og slappe lidt af. Du er jo som en tyr i et bur, altså. Ikke, chefer? Slap af. Ja, men jeg skal ikke have nogen. Okay? Så er det værd. Jeg sætter mig ud i køkkenet og drikker en øl, og så kommer du bare ud, ikke, når du er dampet lidt af. Din fucking fyrtårn, mand. Jeg skal ikke have nogen øl. Jeg skal ikke have nogen! Jeg skal lige sige noget. Før vi... Før vi skåler. Kan du huske første gang, vi begyndte at arbejde sammen? Ja. Jeg var afryd, og du var i baren. Så var du sådan, hey, jeg skal nok lære dig op. Stod vi der. Bag baren, som tog mariachis. Butch Cassidy and the Sundance Kid. Der var mere end bare drinks over baren, og... Det var fandme gængeligt. Jeg troede, vi skulle blive ved med at drikke os to. I hvert fald 20, måske 30 år til. Så der ikke var flere steder, vi kunne komme ind. Vi havde karantæne hele byen. Og så ville vi tage til Pattaya, ikke? Drikker ungdomskilde. Du er to svinehunde. To danske svinehunde. To falanger. Med rabies. Med Hawaii-skjorter og bøllehatte, mand. Helt rød i hovedet, mand. Det kommer ikke til at ske, jo. Du efterlader mig i regnestenen. Og det er hey, Michael. Det er sgu okay. Det respekterer jeg 100%. Jeg forstår, du er træt af det liv. Men med det sagt,
skal du fandme også vide, hvor glad jeg er for, at vi kan tage en sidste tur sammen. Det er for fanden derfor, jeg har kørt hele vejen herover, Michael. Det er for at sidde lige her. Nu. Og drink med dig. Og uanset hvad der sker. Så håber jeg, at vi vil være venner. Selvfølgelig. Jamen, det var bare det. Skål. Skål. En sidste tur. Skål. Skål. Hvad laver du? Chef og din hund. Hallo mand, hvad laver du, din idiot? Hvad snakker du om? Jeg siger, hvad laver du, din idiot? Hvad mener du? Hvad så? Hvad sker der? Du er helt tydeligvis på knark. Nej, jeg er ikke. Du har så kæft. Mig. Du er på knark? Nej, jeg har ikke. Du har coke? Hold nu kæft, mand. Du har nej, coke? Nej, jeg har ikke noget coke. Giv mig noget coke. Nej, jeg har ikke. Giv mig noget coke, mand. Hold nu kæft, du skal ikke have noget coke. Giv mig noget coke. Du for det der program, mand. Fuck mit program, mand. Nu er vi i gang. Nej. Fuck mit program. Giv mig posen. Det går ikke. Nej, chefer, mand. Jeg skal ikke være ham, der lukker dig i. For derovre. Plesner, giv mig posen. Nej. Hallo. Jeg gider ikke. Jeg er en stor dreng. Giv mig brusen. Hvordan er det? Du skal ikke komme i morgen og give mig dårlig samvittighed, okay? Gør det. Her, tag nu. Er du sikker? Her, så tag det, mand. Tak. Er du kort? Sæd. Ja, selvfølgelig. Fuck ja, yeah, mand. Så er du helt klar! Det er sgu yeah. Fucking junkie, mand. Så er vi fucking i gang. Men jeg mangler noget. Kom ind. Så fuck, mand. Så fyr den af her. Fyr den op, mand. Det er ikke sikkert, mand. Tag en til. Så gør det. Nu er du i gang. Nu er du i gang. Så er du der igen nu, hva'? Skål. Skål for dig. Tag en til. Mindre. Skål et hat-trick. Skal jeg skål et hat-trick? Ja, lav en slatter. Helt sikkert, mand. Men. Skal jeg lige sige noget til dig? Jeg er glad for, at du kom. Jeg er fucking glad for, at jeg er der i mit liv, mand. Mener du det? Helt præcis. Værsgo. Jeg var bange for, at du ikke var så glad for, at jeg kom. Fæk du godt. Hattrick. Hattrick. Så er det slagt. Just another day in the sea of your dream. In the sea of your scream. It's just another day. I hear the other way in this tree so far.
der har det strøm. Prøv at, jeg kommer ikke hjem før næste uge, i hvert fald. Jamen, jeg er lige over for at hjælpe en ven, så det er sgu også vigtigt, ikke? Nogle gange, altså. Ja. Jamen, jeg ringer til dig, når jeg kommer tilbage, ikke? Okay. Hej. Godmorgen. Ja. Er du frisk? Du er blevet ren. Din psykopat, mand. Kan du huske, hvad der skete? Du kan ikke huske en skid. Nej. Jo, kom nu. Nej, det... Du kommer til at høre det. Nej. Jo, du var mægtig. Du var fremragende, chefer. Chefer, hvor er det fucking dejligt der. Fryser du? Jeg fryser af helvede til. Kæft, hvor ser du ynkelig ud, mand. Hold nu kæft. Du ligner en sløj emo. Nu skal jeg vise dig noget, som du måske kan få varmen af. Chefer. Skal der have lidt krudt? Hva? Hold nu kæft. Det her, det er fandme lidt ud. Her for helvede. Tag den her. Eller far. Kom nu! Nej. Hvad er problemet? Jeg skal ikke have noget. Prøv lige se for helvede. Vi står her. Østers, Coke. Lad nu være. Hvad fanden er problemet, mand? Hallo? Den sidste gang, hvad var det, vi aftalte? Vi er i gang med den sidste gang. Hvad fanden er det? Hvad fanden er der galt med dig? Hvornår har vi nogensinde taget en dag? Det er minimum 3 dage. Det er dig, der har lært mig at tage 3 dage. Det er sidste gang, det skylder du mig kraftedeme, mand. Kom nu!
Giv mig bilnøglen. Nej, ingen skid her i bilnøglen. Giv mig bilnøglen. Hvor skal du hen? Jeg henter boblen. Ah! Nu snakker du. Endelig, chefer. Jeg venter her. Lige her. Den bank er derude. Derude. Den har de største og klart mest frødre end Østers. Gå ud og hente nogle af dem imens. Mor, derude vores fugle. Helt derude. Ah, come on. Dem vil vi gerne have. Okay. Alright. Ja, okay. Godt. Fint. Du er sikker på, at du ikke skal have noget ind? Jeg tager, når jeg kommer tilbage. Vent i vel, før du går. Du skal lige tage den her. Det går ikke. Jeg kunne ikke. Åh, saltvand. Du skal ikke tabe den der. Skal jeg nok gøre. Fucking stikker der ned. Ej, det er sjovt, chefer. Chefer, man. Du er meget federe, når du drikker. Ikke? Skal vi lige have et selfie? Hvad? Send til de der kællinger, så får du den op. Smil for helvede, din hund, man. Hvad er det med det? Vi ses om lidt.